Krabtuella. Og nu vil vi så gå i gang. Og nu går vi i gang. Nej, det gør der sætmene. Prøv lige at sætte lidt gang i løjerne, ikke? Fuck! Ja, der skete så noget, guys. Prøv lige at lukke mig ind. Der kom til at ske noget. Der sprøjtede den sgu. Den havde heldig sprøjtning i dag. Altså rigtig hårdt. Hvor satan den sprøjtede. Ja, du slår sådan en fed hånd, så man kan se, om du kan se det. Ja, der er sket ikke mere, guys. Synes jeg lige, det er min tur. Nå, bukset! Nu stop du! Ja, kom herover, så må du også. Det var vist alt for Krabtuella og hvem? Krabtuella og hvem? Tut. Ja, I kan finde Krabtuella med stort T under Facebook og YouTube. Og Tut kan I finde med stort T under YouTube. Stort T. Eller, det ved jeg ikke. Ja, Tut kan få lov til at sige. Bare med T. Og så sige farvel. Farvel.